Danmark og Tyrkiet kan være på vej mod en alvorlig diplomatisk krise, efter at tyrkiske myndigheder har erkendt, at man har løsladt manden, der menes at stå bag mordforsøget på debattøren Lars Hedegaard. Det sidste er ikke sagt i den her sag. Det sidste er nemlig ikke sagt i den her sag, det skal vi sørge for. Og vi må konstatere, at forholdet mellem Kongeriget Danmark og Tyrkiet er på frysepunktet. Der har aldrig været dårligere stemning, end der er lige nu. Nej, fordi vi troede, vi havde en aftale, som man siger, og det havde vi så absolut ikke. Fordi det viser sig, at tyrkerne åbenbart har lavet en form for studehandel med ham. Kammerat, ja, kammerat er han måske ikke, men fyren. 26-årig dansk statsborger, der taler dansk uden accent. Han skulle simpelthen være blevet udleveret, det er ikke gidsninger det her, det er rent gidsninger, som en form for handel mellem ISIL, eller ISIS, hvad vi kalder dem nu, ja. Og så ham her manden. Og nu har han simpelthen på fri fod har været det i en måned. Og det gør det jo lidt bøvlet at være den nye justitsminister, fordi hun har lige sat sig til bordet, og så skal hun bakse med den her diplomatiske krise. Og derfor så havde Bildsø selvfølgelig også hævet hende ind i studiet for at få svar på det hele. Ved I noget om, hvorfor I ikke får at vide, hvad der er sket? Nej, det gør vi ikke. Altså, vi har haft en dansk myndighedsdelegation sendt afsted til Tyrkiet, som er vendt hjem i dag. Vi har nu fået bekræftet, at den formodede gerningsmand til attentatet mod Lars Hedegaard er løsladt af de tyrkiske myndigheder, men vi ved endnu ikke hvorfor. Ja, der bliver jo trådt meget varsomt her, og det er klart, det er en meget intens sag, og alle er farvet med god grund. Derfor kan det være lidt svært at forstå essensen af, hvad vores nyudnævnte minister Mette Frederiksen her siger. Derfor så har vi her i Monte Carlo på DR3 et lille arrangement, vi har valgt at kalde Hvad siger de i virkeligheden? Ved I noget om, hvorfor I ikke får at vide, hvad der er sket? Nej, det gør vi sådan set ikke. Det har været et stort moras. Jeg har lige åbnet den første sag sagt, og så er det den her skide Hedegaard-sag. Jeg havde virkelig håbet på, at vi bare kunne få ham kammeraten hjem, og så en lang retssag, så alle ville glemme alt det her bøvl. Og så kunne jeg stå tilbage og se ud, som om jeg virkelig havde klaret ærterne. Og i øvrigt, så gider jeg ikke, hvis du begynder at snakke om den 8. og fuldstændig sindssyge ministerrokade, vi har måttet foretage, fordi vores gode veninde pludselig er blevet chef for noget af det mest liberale i Danmark, nemlig landbruget. Så hvis du lige gad at give mig 5 minutter til at stille mit happengut på plads op på kaminhylden inde i mit nye ministerium, så ville det være super fedt. Ja, jeg har faktisk også tænkt mig at trække mig om et par uger, fordi at, jeg kan godt se det her, det kommer ingen vegne. Det er fuldstændig ligegyldigt. Vi finder selvfølgelig ikke ham her, musen. Der er mange millioner nede i det her land, og han er over alle bjerge. Han har været væk i 4 uger. Hvad har du tænkt dig, jeg skal svare, Kim? Jeg står herude på gaden. Det er bulleravende mørkt. Jeg aner ikke noget om den her sag. Jeg har haft 2 uger at sætte mig ind i det. Stop dog.